Jeg er så lige kommet i stallen, og Lucenza har lige fået foder. Og jeg er ved at sætte nogle ting ud i bilen. Og så skal jeg gøre Lucenza klar til stævne. Vi skal til Hjallerup først udendørs stævne, som I nok kan se på overskriften. Så det bliver mega spændende at se, hvordan det går, men jeg tænker, det går godt, fordi det plejer at være det, der er vores fordel. Det er udendørs i forhold til indendørs, så men nu ser vi. Getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me.
Louise starter 1. klasse i 90 cm, og jeg får reddet en rigtig fin tempo i hende her til at starte med, og får lige reguleret galoppen, så den passer. Og jeg rider så imod første spring, og der har en fin galop, men får en lidt tæt afstand. Men hun er sød og springer fint over, selvom hun godt kunne have løftet sig lidt mere op i ryggen. Så her på andet spring kommer også fint til. Hun trykker sig en lille smule og bakker lidt af, men får hende stadig fint over. Og her i svinget til tredje spring får jeg også reddet hende fint på, selvom springet står lidt skævt. Og får her en rigtig fin vending til 4'eren, hvor hun så springer godt igennem, og her trykker jeg lidt mere til 5'eren, så hun kommer på 5 galopspring. Og det klarer hun også super godt, selvom hun trykkede sig lidt på den. Her i svinget får jeg hende også godt rettet til kombinationen, og klarer kombinationen så fint. Og her til nummer 7 kommer jeg lidt for langt ud, så jeg får en lidt skæv afstand, som bliver lidt tæt. Og her får jeg drejet rigtig fint og har rettet galoppen. Dog får jeg lige miskoordineret afstanden her, så hun kommer til at springe lidt stort, så jeg kommer ud af balance til 9'eren, hvor det bliver lidt skævt og lidt ude af rytme, men hun er sød at springe alligevel her. Så en rigtig fin runde. Der var lige et par ting, hvor hun lige trykkede sig lidt, men det gjorde ikke noget nu, når det er første gang, vi her er udendørs i år. Så hun skal lige have lov til at se tingene an. Så har vi her anden runde, som er i 100 cm. Og her starter jeg bare stille og roligt ud med at finde en god rytme i galoppen. Jeg kunne godt mærke på hende, hun var blevet lidt træt efter første runde, så jeg vidste, at jeg ikke skulle presse hende alt for meget hen til springene. Og her får jeg et rigtig god tilgang til den første rigtig super dejlige spring her. Og vi stiller og roligt rundt i vendingen, og får prøvet at trykke hende lidt frem til springet, og det klarer hun egentlig fint. Hun går ikke lige så meget frem, som jeg havde håbet, men jeg prøver bare at blive ved med at støtte hende til 3'eren her, hvor hun giver et rigtig godt spring i ryggen. Så det var dejligt. Og jeg får hende vendt rigtig godt her og reddet lidt frem til 4'eren, og hun springer godt til, og så kan jeg godt mærke, at hun trykker sig lidt her til 5'eren, og så vælger hun så at stoppe. Hun er simpelthen ikke nok frem for sine skænkler, og hun kommer ikke frem nok til springet. Hun suger ikke nok til springet. Så jeg prøver bare at komme igen, for jeg havde lidt mærke også for første runde, at hun havde trykket sig lidt på springet. Det er lidt svært for hende det her med, at hun ikke har så meget plads, når hun skal dreje, især når hun bliver lidt utryg her, så jeg kan ikke rigtig få hende rettet op hen til springet. Ja, vi har skridt af nu, efter vi har reddet. Og det gik faktisk rigtig fint. Altså, første runde, hun trykkede så meget, men det plejer hun at sige, at nogle gange at gøre, på grund af, at det er så stort. Og der er mange ting at kigge på, og det er også først udendørsstævn, så jeg kunne godt regne ud, det måske. Hun er sådan lidt, nogle gange glor hun, nogle gange glor hun ikke. Men vi fik en rigtig fin runde i 90, hvor hun trykkede sig lidt på springene, men jeg fik hende over alle spring, og hun var også stød til at tage en dårlig afstand og sådan noget der, og havde en rigtig god galop mellem springene. Og så i 100 cm tror jeg, hun blev lidt træt, fordi jeg heller ikke har sprunget rigtig på hende, for jeg har været på ferie. Og så nåede vi til 5. spring på en linje, og så kommer jeg til at presse hende lidt for meget, fordi hun glodede lidt på den runden før. Så jeg pressede hende lidt for meget, og så derfor blev hun for usikker til at springe over den desværre. Men så tog vi bare en af de andre spring, og det gjorde hun så fint. Så nu skal vi bare hjem og træne lidt, og så bliver det godt til næste gang i hvert fald. Vi er kommet hjem fra stævnet, og jeg har lige ordnet nogle af de praktiske ting, der var. Og nu skal vi bare hjem af. Så vil jeg bare sige tak, fordi I gad at se med. Og så må vi se, om jeg får lavet en til video på et tidspunkt her. Jeg vil rigtig gerne, og så har jeg ikke rigtig nogen idéer, så får det ikke rigtig gjort. Men det er også bare dårlige undskyldninger.
Så jeg må finde på noget, og jeg må finde noget mere. Så jeg håber, I vil give det et like. Vi ses til næste video. Hi. Babies. Ej, det var bare et tidsspring. Jeg er kommet hjem nu. Ej. Og nu giver jeg lige min hals med. Er det ikke bare så? Ja, de er ret cute. Så hvis I gerne vil have en dag, hvor jeg laver et eller andet med dem, så skriv i kommentaren.